Halløjsa. Sig lige hej, Christian. Hej. Den her gang så er du ikke Christian. Nå, men ja, den her gang, som I kan se, spiller jeg Poppy, og han spiller en Ave. Det er så nogle champions, vi ikke har prøvet før. Og ja, næste gang så bliver det til en Pantheon. Og hvad var det, du skulle spille? Nidalee mod 2 bots. Så vi ser, hvad der sker der. Så vi det. Og ellers så bliver det bare ned videoen, og Lenny er godt tilbage i stolen. Som du har sagt på en de andre videoer. Ja, det ved jeg godt. Shut up! Nå, Christian. Hænderne oppe i bukserne ned i røven ud af vinduet. Nej, jeg er ikke nogen gay. Ved du, hvem der er en gay? Og Christian, hvad siger du? Seerne ved I godt, at Sofus han er en Jonas. Og ved I godt, at Christian han er halv keeper? Det er for os altid. Er ikke ondt, Christian? Det er kun at de kan for os altid. Okay. Okay, Hvad skal hun købe? Christian, hvad skal hun købe? Poppy, hun skal til plus. Nej, Ability. Nej, prøv at blive. Attack damage skal hun faktisk have. Skal ability power og attack damage. Hvor ved du fra, hun skal have ability power? Nej, hun skal attack damage. Og den attack damage. Du var lige ved at nærme, hva'? Jeg køber den midterste, vi kan vente. Du skal først starte med Shane. Hvilken en af dem, Christian? Nej. Hvilken en af dem her? Bare lad være med at købe noget ligesom mig. Okay, det her det bliver en freekamp. Vi må ikke købe noget. Jo, vi må så. Nej, vi må. Jo, vi må. Okay, vi må, Christian, vi må købe én ting. Så den skal man have råd til helt, fordi, altså, man må ikke... Jo. Okay, 3 ting. Du må købe 3 ting. Hvordan skal du lige så meget? Christian, jeg har ikke prøvet den før, så jeg aner det ikke. Au! Kom herhen og kæmpe som en mand. Jeg ved godt, du står her. Tak for minions. Au! Jeg køber lige til dig. Jeg tøs mig. Nej, du er ikke. Hey, din Gina, du kigger på min skærm. Christian, tøse dreng. Okay, come on, bro. Come on. Ja. Come on, baby. Giv mig gløb, baby. Jo, jeg kan. Så nu har jeg ulti, Christian. Hvad level er du i egentlig? Nå, tja.
Christian, hvad skal vi snakke om? Har du haft en god dag? Ja. Fordi vi var inde i hotspot hele dagen, eller hvad? Det der! Ved du overhovedet? Au! Christian, du er godt klar over, hvor meget du skal ned, ikke? Jeg skal jo se. Lad mig kugle igennem. Kom nu! What? Hvad er der galt? Du går igennem. Au! Christian, din tøsdreng. Stop! Du driller, jeg siger det til en voksen. Nu er jeg værre end David. Christian, kom og camp. Altar 40. Jeg kan sekunder også. Nej, Christian! Siger det til en voksen. Au! Fuck, hvor er jeg heldig. Er du gal, hvor er jeg heldig? Au! Jeg skulle bare lige have noget at købe. Godt fej, mand. Kom nu og kæmp som en mand. Hvad gør den? Hvad gør den? Soltjen? Det bliver stående der. Stående blev der sagt. Jeg sagde, du stående. Det forstår du. Nej. Kom her. Nu kan vi kun tage 160 med. Og Christian, ved du hvad der er awesome? At du snart skal melde dig til et eller andet fra lækker til loftprogrammet eller sådan noget. Hihi. Får man overhovedet kill af bare at dræbe dig, men ikke dit æg? Hvis du dræber mit æg, så får du det. Hvis du ikke gør, så får du det. What's up, man? Jeg skal bare lige hente liv. Gratis liv. Du tager den der healing på den nakker dig. No! Yes, yes,
Nej! Der var en, der tog min healing pot. Du skal leve nu, Christian. Du skal blive. Har du set dit liv? Fuck det. Det her ser ud til at blive en lang god kamp, siger du ikke også det, Christian? Ja. Ja. Og der er sikkert nogen derude, som bare ved præcis, hvad hun skal have. Men de må leve med, at vi dummer os. Christian, kom herhen og kæmpe som en mand. Du kalder mig ikke for Susan. Christian, så hedder du det bare Susanne. Christian, kom herover. Din. Nu kan du ikke flygte, du. Nu kan du ikke flygte. Det er utroligt, at du ikke gider at se på dit liv, mand. Det er utroligt, at du ikke gider at se på dit liv. Jeg elsker det. Det er en ægte lodkamp, det der. Ja, det siger jeg også. Christian, hvorfor dræber du egentlig ikke bare min base? Kom med før free kill. Kom først. Okay, Christian, du skal klare mig, imens jeg står ved turret. Au! Hæver dig. Ja, altid. Au! Christian, kom to the line. Au. To the line. Ja, følg efter mig. Christian, du skal klare mig, mens jeg står ved turret. Fordi det er fair. Det er utroligt, at du gider at spille med, at jeg gider at spille med dig. Det er utroligt, at du faktisk gider. Det er utroligt, at jeg så kommer til at blive meget sådan her. Au! Det gjorde han lige. Hey, det er løgn. Kom her. Christian, jeg gider ikke det der med at gøre range. Ja, range. Det er ikke fair. Kom nu. Kom nu. Dårlig fireball. Kom nu. Hey, jeg skal lige over til turret, ikke? Som op, du skal det. Fuck! Så op, du skal det. Sig hej til mit turret, Bodil. Find the guy. Turret is fine. Au, det er dræner. Okay, Christian, kom og nok mig. Du får et free kill. Jo, du er. Skal du være. Au! Inden for turret range. Au. Au. Yes! Jeg blev ikke engang stunnet. Det er lidt dumt, du bruger dit ulti hele tiden.
er jo lidt liv. Au! Der var jeg ikke tøj. Christian! Siger til en voksen. Christian, gør den nu bare af. Christian, lad nu være med det der. Det er jo kedeligt. Men det er ikke sjovt. Den her video lægger vi ikke på YouTube. Bare lige så I ved det. Ikke noget. Her. Her. Ej, lad være med at drille. Det er fordi du også fik første kill. Jo, det gør. All time your first kill. Au, lad være at drille, du er irriterende. Han var måske ikke. Christian, nakken bare mit Nexus, jeg gider ikke alt det der. Jamen, jeg prøver også, men det er altid dine minions, der kommer i vejen. Men du har ikke tid til mine minions. Desuden så gør mine minions ikke noget ved dig, imens du nakker en Hippopotamus. Ja, de skader 6 på dig, ikke? Nej, det skal i hvert fald 30. Så er du også lidt andet. Christian, du kan altså ikke bruge dit ulti på det. Jeg vil have et free kill mere. Det her får jeg rigtig meget for min lille farm af. Det tror jeg ikke, du kan. Sådan der. Nej, nu er jeg ikke i samme level som dig. Nu kan jeg ikke gribe. Jeg prøvede. Så spiller vi Nidalee Pantheon. 2 bots. Ja. 23 der. Ja, nej, 5 bots. 5 bots. Helt seriøst. Ja. Så prøver vi det. Men tak fordi I så med, og det var så det. Hej hej.